Den filmer nu. Godt. Okay. Hej, jeg skal redegøre for forskellen på differens og differentialkoefficienten, som hurtigt ligesom kan blive blandet sammen, fordi de minder jo meget om hinanden. Men først så vil jeg tage differenskoefficienten, og differenskoefficienten er sekantens hældning. Og det kan man huske på, at for eksempel differens med e og sekant med e. Det er ligesom noget, der bliver hinanden sammen. Nej, men sekant det er jo noget med mere end e. Og hvis vi for eksempel laver en graf her, så kan vi se, at den er ikke lige, og derfor så kan det være svært at ligesom tage dens hældning. Så derfor så gør man det, at man tager 2 stykker på den her, og så regner man det ud sådan her, og det er det, der kalder en sekant. Hvorimod at en differential er en tangenshældning. Altså det vil sige, at det er noget, som kun skærer grafen på et punkt. Ja. Jeps. Og differentialkoefficienten kan man regne ud på denne følgende måde. AS, det er vores differentialkoefficient. Vi har 2 punkter hernede, for eksempel x0 og x0 plus delta x. Og delta x, det er simpelthen forskellen mellem de her 2 punkter. Det kalder vi for delta x. På samme måde har vi 2 følgende punkter heroppe. F er x0 og f er x0 plus delta x. Igen, delta x. Forskel. Herfra så kan vi lave et punkt på vores hældning. Sådan her. Og sådan her. Har man herovre i venstre. Kommer her. Bum. Ja. Så kan vi fulde den her formel, og så siger vi lige noget. Delta y over delta x. Altså de her 2. Det kan vi så regne videre ud. Så den hedder f af x0 plus delta x slut, minus f af x0 over, så hedder den x af 0 plus delta x minus x0. De her 2 går så ud med hinanden, så man plejer normalt bare at skrive den her. Og det kan vi så bevise. Tavle her. AS, som er vores sekanthældning, er lig med f over x0 plus delta x, og til slut, minus f af x0 over delta x. Det kan vi så reducere via betrækningsreglen, og så får vi det til 3, fordi vi skal bevise, at f af x er lig med 3x plus 5. Så det putter vi så ind i den. Så hedder det 3 gange til start x0 plus delta x parentes slut plus 5, da det her jo er vores x-værdi. Så den her skifter vi ud med den her. Plus 5 minus 3x0 plus 5. Det er en parentes. Over delta x. Vi reducerer yderligere. Så hedder den 3x0 plus 3 delta x plus 5 minus 3x0 minus 5.
Fordi heroppe har vi jo ophævet parenteser. Og så selvfølgelig over delta x. Og vi kan jo se, at mange gange går ud med hinanden. Og det der blødler. Det der så er tilbage er 3 delta x over delta x. Altså 3 divideret med 3, eller 3 divideret med 1, er lige med 3. Så altså har differentialkoefficienten AS går mod 3 og ikke 0. Når delta x går mod 0. Altså kan vi konkludere, at f mærke x er lige med 3. Var det godt? Okay, jeg skal så bevise den her regneregel, den er differentiationsregneregel, som hedder f af x plus gx er det samme som, eller lige med f mærke af x plus g mærke af x. Og det vil jeg gøre ved hjælp af tretrinsreglen, som Bob før viste i praksis. Nu starter jeg med at skrive AS, altså sekantens hældning op her, som gør det her. Og så skriver jeg det her op, og så i stedet for x, så skriver jeg x plus delta x op på hver x-tredens plads. Så det gør jeg nu. F x plus delta x plus g x plus, jeg glemte lige x her, plus delta x minus h af x, og h af x det var jo f parentes det her. Så f parentes fx plus g af x parentes slut. Alt det her er selvfølgelig over delta x. Nu skal vi jo så reducere det, og det jeg lige umiddelbart tænker, det er, at vi ophører minusparentesen, og så herfra rykker rundt i udtrykket. Så det gør vi. Okay, vi starter med at skrive f x plus delta x, og så ophører minusparentesen, det vil sige, at f af x skifter fortegn, så her vil der stå minus f af x, og så skriver vi det her ind, plus g af x plus delta x, og så putter vi den her ind, g af x, og det skifter naturligvis også fortegn, så der vil komme til at stå minus gx. Igen, alt sammen over delta x. Jeg tror lige, jeg skifter tavlen en gang, hvis det er herovre. Kan I stadig se? Hvor er det godt. Okay. Det smarte ved det her udtryk jo er jo lige præcis, at g'erne er delt op og x'erne er delt op. Derfor kan vi dele brøk over på midten og få to separate brøker, som hænger sammen. Så det skriver jeg her. Sådan. Kan I se? Skide godt. Okay, f mærke af x plus delta x minus f af x over delta x plus g x plus delta x minus g x over delta x. Så de her to brøker er differentiable, så derfor vil grænseværdien for g-mærke af x og f-mærke af x være det samme som delta x gående mod 0. Herudover så vil grænseværdien for summens grænseværdier være a sekantænding a s. Jeg rykker lige den lidt op. Den også skal op her.
AS til F mærke af X plus G mærke af X for delta X gående mod 0. Altså det vil jo så sige, at det vil sige, så har vi jo beviset for, at F mærke af X plus G mærke af X er det samme som F af X plus G